Nu er det tid til, hvis din mor var Pumba. Træk en gammel sweater på, og lad bare skægget stå. Knæk og bræk. God tur onsdag. Knus, mor. Du lyder som din far. Stegt fisk eller risotto med kød på søndag. Kys, mor. Hej, kyllingestykkerne står i køleskabet. Hvis ikke de tøder op, så tag dem ud af fryseren. Ses. Hej, Trut. Håber du er kommet derover snotturen, så du er klar til bowling i morgen. Vi glæder os. Møsser fra Mutti. Hej, Sviske. Har du reptile? Så kommer far og mor med dadler, kartofler og sovs. Svar hurtigt. Knust, mor. Hej. Vi er ved grænsen nu. Skal du have nogle kultshaker med? Vi er vel hjemme ved Mjørtivtiden. Mor og far. Uha. Åh, Pumba, Lars. Ja. Det var så skønt.